Hej. Inden du lytter til den her episode, vil jeg lige minde dig om, at når vi laver de her live udgaver af Brian Mørk Show, så har gæsterne jo ikke fået planlagt, hvem de skal være. Det er publikum, der bestemmer, hvilke karakterer det er, når de går ind. Så det, og det er fordi, jeg ved, lige inden de går på scenen, bare sådan, så du ved, når du sidder og lytter til det her, at komikerne, de ikke er forberedt på nogen tænkelig måde. De går direkte ind på scenen, og så sker der magi. Alt det imponerer mig, og jeg håber, det imponerer dig. Og nyd det her afsnit, for det er skægt. I aften er vi ikke i studiet. Vi er på scenen på Comedy Zoo i København, hovedstaden i Danmark. Gæsterne er en af de populæreste mænd, Danmark nogensinde har skabt. Og så har der nogen, jeg ikke har nogen anelse om, hvem er. Alt det og intet mindre i Brian Mørk Show. Tusind tak, tusind tak. Velkommen til Brian Mørk Show. Et show, der er opkaldt efter mig. Jeg hedder Brian Mørk, og det er et show. Som jeg sagde for ikke så længe siden, så har jeg nogle gæster. Det er nogle meget, meget spændende gæster. Jeg nævnte, at en af dem var en af de mest populære og dygtige mænd, vi nogensinde har haft i Danmark. Jeg kan sige med det samme. Det er en meget, meget smuk mand med en meget, meget smuk, skaldet, skægget stil. Og som jeg vil stille nogle spørgsmål omkring. Er I klar til vores første gæst? Mine damer og herrer, ingen ringer end Mads Steffensen. Velkommen, sidde ned. Du får lige den her. Okay. Tak fordi du ville komme, Mads. God aften alle sammen. Hygger jer? Er der noget, I vil spørge om? Jeg kan fikse hele lortet, hvis det er. Du fortalte mig lige, at du har lavet masser af Monopolet i hvor mange år? Til september, så er det 14 år. 14 år? Ja. Med menneskers problemer? Ja. Og, ja. Spiser du piller privat? Og det vilde er, at der er sådan nogle versioner, det er jo de samme dilemmaer. Ja. Ikke? Så det er jo bare, versionering er det samme. Og alle sammen, de kunne jo besvares på, med et svar. Og hvad er det? Jeg synes, I skal tage en god snak om det. Det er et kedeligt radioprogram. Ja, det er jo det, det er jo det. Men nogle gange så er det jo svært, fordi jo tættere relationen er i familien, jo sværere er det nogle gange at tage en god snak om det. Ja. Og så er det meget rart at spørge nogen, som ikke er fedtet ind i det, og som ikke kender alle mellemregningerne. Jeg kan ikke huske, at jeg nogensinde har haft en god snak med nogen fra min familie, faktisk. Der kan du bare se. Det slår mig lige nu, egentlig. Men det tror jeg også er, fordi de kan jo ikke rigtig lide dig. Nej. Altså, det tror jeg er en lille smule rigtigt, faktisk. Og hvad fanden har du gjort af godt for dem? Ja, det er det. Der er ingenting. Hvorfor skulle de snakke med mig overhovedet? Ja. De har ignoreret dig hele dit liv. Bliver du træt af folks dilemmaer? Nej. Ja. Nej, jeg anerkender og omfavner utroskab og nabostridigheder og kolleger, der fucker liv op og folk, der bliver fulde og gør dumme ting, jeg omfavner hele lortet og bliver endelig ved. Fordi vi er faktisk nogen, der lever af det. Får du nogle gange lyst til, når I sidder og laver masser af Monopolet, ikke fordi vi kun skal snakke om det, men når du laver masser af Monopolet, har du nogle gange lyst til, når du har hørt et dilemma, at lige tage fat i nakken på Brian Mikkelsen eller Juf, og sige, hold lige kæft. I aner ikke, hvad I snakker om. Det, man skal gøre, det er det her. For du er altid så sød og rar og forstående. Har du nogen så bare vælte bordet og sige, hold kæft alle sammen, nu skal jeg høre, hvad løsningen er? Jeg har ikke gjort det med Brian Mikkelsen, for han har ikke været med. Ah. Men, Asger Aamund, har du haft lyst til at sige, hold kæft, Asger Aamund? Nej, det tør jeg sgu da ikke, mand.
Altså, jeg krammer alle dem, der kommer, som er med i Monopolet, når de kommer. Men Asger har aldrig krammet ham. Jeg giver ham altid hånden. Jeg tør sgu ikke. Jeg tør ikke gå ind i en stor bjørnekrammer med ham. Jeg har lige fra start besluttet mig for, at jeg ikke skal mene noget om dilemmaerne. Jeg stiller mig, hvis der er en lytter, der ringer ind, så stiller jeg mig på lytterens side. Sørg for, at han eller hun får det bedste svar, de kan. Men der skal ikke sidde tre, der mener noget, og så mig, der også mener noget. Nej, nej. Så jeg holder min kæft. Men ja, jeg har virkelig haft lyst til at sige, hvad fanden tænker I på? Ja. Okay, sidde og mene alt det der. Der var en gang, hvor der var en... hvordan fanden var det nu? Jo, der er en søster, der ringer ind. Hendes lillebror er blevet hyret af moren til at tage nogle billeder. Og han var 14 eller et eller andet. Og han skulle tage billeder af moren til en erotisk kalender. Som hun ville give hendes kæreste nej. I gave. Ja, lige præcis. Lige præcis. Og så siger dem i Monopol, det er da fint nok. De har da et afslappet forhold. Det var ikke pornografisk. Det var sådan, hun skulle holde en teddybjørn for regionerne. Nej, der er jo bare nøgen. Jamen, altså, det er mange år siden. Jeg fortæller det, som jeg husker det. Det er godt, hvad det ikke. Men det var det der. Og alle i panelet sagde, det er fint nok, det skal du ikke, det skal du ikke tænke på. Og jeg ved bare, fuck, jeg kommer til at feje den her op på mandag. Ja. Kan I ikke lige... Er der ikke en af jer, der kan sige, det dur, ikke? Altså. Så har du nogensinde fået røg fra nogle af de... altså offentligt fået, fået kritik fra nogle af de råd, I har givet? Ja. Hvorfor får du kritikken? Ja, men så er det fordi, hvordan kan du sidde og acceptere, at der er nogen, der mener det? Fanden har du gang i. Ja. Hvordan kan Danmarks Radio sidde og gøre det der? Men... jeg synes, det er okay, at folk... Altså hele ideen med det er jo, at vi vil jo gerne have, at folk debatterer nogle ting. Og vi har aldrig nogensinde sagt, at Monopolet, det er en domstol eller en jury. Det er tre mennesker, der siger noget, der siger, hvad de synes, og så kan I selv... Hold kæft, jeg har sagt så mange gange. Tre mennesker, der siger, hvad de synes, og så kan I selv bestemme, om I kan bruge deres svar til noget. Telefonnummer, det er 70 20 35 35. I kan også sende noget hen til monopolet@dr.dk. Men det er ikke en facitliste, og det er meget vigtigt for mig. Jeg vil heller ikke lave et program, hvor vi skal sidde og have nogen løftede pegefinger over, hvad der er den rigtige mening. Det er politisk ukorrekt en gang imellem, og det er helt okay. Og jeg omfavner debatten og også kritikken. Det synes jeg er helt fint for det i programmet. Sådan. Ja. Alle kan mene noget. Ja. Kommer folk hen til dig privat og vil have dig til at løse deres problemer? Ja, det gør de. Og hvis jeg er, altså, det er sjældent, jeg sådan er... Hvis jeg er ude en lørdag aften, og der er alkohol involveret, og klokken er efter 23, så er der altid nogen. Lige klapper mig på skulderen. Mads, jeg har en fætter, nu skal du høre. Ja, og det, jeg ved godt, det er dem, det handler om. Og, ja, det sker hver gang, og det er lige fedt hver gang. Jeg sætter meget stor pris på det. Super, jeg synes, det er så fedt at blive spurgt om sådan nogle ting. Meget, meget glad. Men det, jeg altid siger, det er... Hold kæft, jeg ser dig, jeg forstår, hvad du mener. Jeg synes, I skal tage en rigtig god snak om det. Selvfølgelig. Er der for et dilemma, hvor I sidder og læser dilemmaer, og tænker du, det her skal vi sgu nok ikke tage i radioen? Det er for dystert eller for mærkeligt? Ja. Alt det grimme, hvor det er overfald, misbrug, en eller anden seksuel misbrug, psykiske lidelser, eller alle de der ting, hvor jeg synes, at der skal rigtige eksperter til. Ja. Man kunne, hvis der kom noget om selvmordstanker eller sådan et eller andet, det skal vi ikke sidde. Alt det der skal heller, vi ikke sidde. Nej, men det skal der ikke nogen, der skal. Så der prøver vi at hjælpe dem og sende dem i en rigtig retning, hvor der er nogle rigtige mennesker. Eller rigtige mennesker. I ved, hvad jeg mener, ikke? Ja, ja. Nogle rigtige eksperter, der kan hjælpe dem. Det er ikke Søren Pind, du mener. Nej, men jeg synes bare, at der er nogle ting, hvor no, det er jo et råb om hjælp nogle gange. Og der vil jeg gerne have, at de kommer et rigtigt sted hen. Ja. Hvem går du til med dine dilemmaer? Ja. Jeg har ikke nogen. Nej. Det er det. Altså, jeg har været sammen med min kone. Vi har været sammen i over 20 år. Og det er meget hende, jeg vender tingene med, og så tænkte jeg på det forleden, at jeg tror faktisk ikke, jeg har vundet en diskussion i 17-18 år, eller et eller andet. Det er helt håbløst. Men hun er jurist,
Og jeg er jo journalist, men jeg er sådan meget, jeg føler. Jeg føler, vi skal gøre det, og jeg synes, vi skal. Jeg kan mærke, jeg har sådan en feeling om det, og hun er jo bare fakta. Det, ja. Ja, men du sagde dengang det der, og nu siger du det der, det hænger ikke sammen, hvad vi nu? Det er sgu ikke, skat. Jeg protesterer. Jeg tror, jeg er meget, hvad hedder sådan noget, ydmyg og imponeret over dem, der ringer og skriver ind til mit program. Fordi det kræver noget at lægge sine private ting frem. Og det kan godt være, at vi slører ting. Men der er også nogen, der står frem med stemmer. Jeg ved lige så snart, vi har lagt røret og sendt Justin Bieber på, eller et eller andet, så ved hele vejen, at de har været igennem, og lige om lidt ved deres arbejdsplads, og halvdelen af byen, og alt det der. Så jeg har meget stor respekt for det, og det er også derfor, vi gør hver eneste gang, lige inden jeg siger hej Flemming, eller med sådan hedder Flemming, ellers ville det være mærkeligt at sige hej Flemming. Tænker bare på, at det her, ikke, det er vigtigt nu. Nu gør vi os umage, fordi jeg ved, at han kan huske, at han har været i radioen, i Danmarks Radio. Ja. Resten af sit liv måske, fordi det, måske er det første gang, han er i radio. Ja. Og vi gør det igen på lørdag, så man skal fandme tænke sig om. Har du tænkt at blive ved med det egentlig? Altså ja. Ikke at tænke om, men at lave... Ja, og det er derfor, jeg vil sige, hvis I er ude i aften, og I har en kæreste, og I ser ham der tre rækker væk, der er pisse lækker, gå efter det, og vær utro, og blive skilt, og kæmpe om samvær med børnene, og... Hvorfor er det? Hvorfor skal det lige dele 7-7-9, eller det kan jo også være 5-5, og hvis en eller anden kollega stjæler jeres opgaver på job og sådan noget, det er fint. Præcis, hvis man ser en single komiker eller sådan noget, man skal ikke holde sig tilbage eller noget som helst. Bliv endelig ved med at fuck jeres eget liv eller andres liv op, fordi jeg vil rigtig gerne blive ved med at lave det, jeg laver. Ja. Det er meget, meget dystert, at du sidder og siger det til folk nu. Ja, jeg ved det godt, men det er sagt med kærlighed. Jeg skal bruge din mange, mange års erfaring som journalist og vært på ting her i aften. Fordi vi får nogle gæster, som jeg ikke ved noget som helst om. Jeg skal bruge din hjælp til at finde ud af, hvad de vil og hvorfor de er her. Er du med på den? Ja. Er I med på den? Ja. Er du? Jamen så lad os gøre det. Lad os sige velkommen til to mennesker, jeg ikke ved, hvem er. Giv en stor hånd til de to mennesker. Kom ind for. Hej. Sid ned. Goddag. Goddag. Tak for kom det. Kom og sidde ned. Tak. Må vi starte med at spørge, hvad jeres navne er? Det må du gerne prøve. Så spørg. Hvad jeres navne er? Hvad er jeres navne? Jeg hedder Jonna. Jonna? Ja, det gør jeg så ikke så meget. Jonna og ikke Jonna. Hvad er dit navn? Jeg går under et alias. Ja, hvad er dit alias? Humør Henning. Humør Henning? Ja, tak. Så Jonna, og skal vi kalde dig Humør Henning? Ja, det plejer vores forældre at gøre. Nå, I søskende? Ja, aha. Det synes jeg godt, man kan se. Hvordan blev du, hvordan fik du navnet Humør Henning? Ja, det er min tid som pusher, der. Du er simpelthen en pusher? Jeg er pusher. Og når folk spørger, virker den, så plejer jeg at sige, at jeg har selv taget den og set mine øjne en gang. Det... Ja. Ja. Nu kan lytteren selvfølgelig ikke se, hvad det er, du snakker om, men kan du prøve at beskrive, hvad du mener med det? Jo, altså, det er jo kun det ene øje, der sidder i ansigtet lige... lige pt. Ja. Men jeg kan se, at jeg har en masse ørevoks i det andet. Sådan er det. Jonna, din bror er pusher. Hvad laver du? Jeg er pole dancer. Du pole? Jeg forstår ikke, hvorfor der bliver grinet af det. Pole dancer? Pole dancer. Og hvad er det der, præcis? Det er en dancer på en pole. Ja. Hun startede jo faktisk karrieren, hvor du stod. Kan du huske det? Ja, det kan jeg. Det var op ad en tommestok. Tommestok danser. Ja, jeg tænkte mere på den gang, du stod ude på gulvet med en pole. Ja, det var inden vi lige fik den sat op. Aha, ja. Der dansede vals med en pole som herre. Vi har jo været siamesiske tvillinger. Ja. Du siger, at du har været. Ja. Ja, det er ikke længere, kan jeg næsten se. Nej, vi blev opereret. Ja. Ja. Jeg var træt af, at det var mig, der skulle holde fast i den pole.
Så det er for nyligt, at I blev opereret væk? Ja. Hvad er en måneds tid siden? 5 uger? Det lyder meget rigtigt. Det lyder meget rigtigt. Ja, det var ikke køn, Brian. Det var det ikke. Hun skulle bare smile og dreje rundt. Ja. Hvad skal man kunne for at være pole dancer? Rigtig, rigtig meget. Det er utroligt svært, fordi alle kan have en pole eller en bror. Og alle kan danse. Men at sammensætte de to ting, det kræver noget helt sindssyg øje-hånd-koordination, som kun ganske få mennesker har. Er du en succesfuld pole dancer? Det tror jeg nok. Ja. Hvad betyder det, at du har succes? Det betyder, at jeg gør det rigtig tit. For penge? Nej, jeg gør det bare derhjemme rigtig meget. Er der nogen, der... 37 timer om ugen danser jeg på pole. Det er jo teknisk set et fuldtidsjob. Så det går ret godt. Er der nogen, der kigger på dig, mens du pole danser? Ja, men det har jeg bedt dem om at lade være. Så sagde de, at jeg selv kunne skaffe gardiner, hvis det var så stort et problem. Så det har jeg gjort nu. Hvad er din rekord for at blive hængende i stangen, før du falder ned? Det ved du udmærket godt. Er det stadig 18? Det er 18. 18 sæk? 18 sæk. 18 sekunder? Ja. Men der spændte du også rigtig meget. Det var ikke så meget chosen. Det bare var... Det var centrifugalkraften, der satte ind der. En kamp, altså. Ja. Må jeg spørge, som siamesiske tvillinger, hvor var I? Hvor sad I sammen henne? Det tror jeg... Jeg var oven på hende. Helt tydeligt. At det var så. Noget skulderfod. Ja. Simpelthen. Det kunne vi egentlig også have optrådt med. Det var dumt, vi ikke gjorde det. Verdens højeste siamesiske tvilling. Mistede I nogle lemmer ved operationen? Ja, som man kan se, så har Humør Henning jo ingen fødder. Nej, du har ingen fødder. De sidder stadig her på mine skuldre. Er det det, det er? Ja, det aha, er det. Det ja, igen, nu kan lytteren ikke se det selvfølgelig, men jeg troede bare, der var nogle meget, meget brede skulderpuder, du havde på i dag. Og jeg prøvede også en overgang bare at gå 80'er på den og tage en stor jakke ud på og ligesom sige, nå, så er det mig, der er Tina Turner. Men det viser sig så, at de sidder helt, det ser skørt ud. Det kan man lige så godt sige. Det ser fjollet ud, men det er også, fordi det er en størrelse 47, ikke? Jo. Så det er jo nogle alt for store skulderpuder. Ja, for du er en meget lille kvinde. Ja, det er 1,32 høj. Så det i sig selv ser fuldstændig vanvittigt ud. For 5 uger siden var hun 3,40 meter. Ja, så det er et stort spring, ikke? Brian Mørk Show live-turen lakker mod enden. Maj måned er forbi, og vi har haft utrolig mange fuldstændig fantastiske vilde jobs rundt omkring i hele Danmark. Jeg vil gerne sige tak til alle dem, der er kommet ud for at se os lave det, der i virkeligheden bare er tosset nonsens. Det har vi været super, super glade for. Du er gået glip af det hele, hvis du ikke har set det. Du er simpelthen nødt til at lytte til podcasten, når de udkommer. Og det gør de jo i løbet af næste halve års tid. Jeg er glad for, at du lytter til det her. Jeg håber, du lytter til alt det, vi skal lave i fremtiden. Tak til jer alle sammen. Nå jo, og så er jeg nødt til at minde jer om, at I skal gå ind på iTunes og give Brian Mørk Show podcast en masse stjerner og en anmeldelse. Fordi vi rører længere og længere ned ad listen, hvilket er tåbeligt, når vi har så mange lyttere. Folk har ikke mulighed for at opdage Brian Mørk Show, når vi ligger langt nede. I er nødt til at få os i top. Og det gør vi kun ved at anmelde podcasten og give den stjerner. Så get to it, people. Hvor høj er du, der må spørge om det, Humør Henning? Ja, jeg er jo... 2,10 meter. Ja. Minus lige de 5 centimeter på fødderne. Jeg plejer at sige, at jeg går ikke så meget op i, hvor høj jeg er. Bare folk ikke regner det i fod. Af ren hensyn. Ja. Så bliver jeg irriteret. Har I egentlig kærester? Det kan jeg kan jo kun tale for mig selv. Jeg ved ikke med dig, Humør Henning, men jeg har ingen kærester. Overhovedet. Hvorfor? Nej, altså vi jeg er gift med mit job. Der er ikke plads til mænd. Vi havde jo en fælles kæreste for 4-5 uger siden. Ja. Men vi var nødt til at slå op. Hende fik du så. Men hvordan foregår, hvordan foregår det? Du er oven på din søsters skulder. I er over 3 meter høje. Ja. Og så er der en kæreste, som I deler. Mm. Jeg må indrømme, at... Jamen, kan du huske den dag? Ja da. Hun... Jamen, vi... Skal vi sige det? Jamen, du siger det, tror jeg.
Nogle gange så har hun det med at glemme, at jeg var op. Nå ja, ja. Og så den dag, du skulle ride ham, hvor jeg banke hovedet op i væggen. Ja. Ja, det var ubehageligt for humør, Henning. Kun på grund af det med det lave loft, ellers havde det været rigtig fedt for os alle sammen. Må jeg sådan lægge, du er mere end 3 meter høj. Var det ikke et problem, I havde ret ofte i virkeligheden, at du slog hovedet ind i sengen? Nej, fordi vi bor i en bil med soltag. I bor i den bil? Ikke længere, jo. Hvordan dyrkede du pole dancing i den bil? Gearstangen. Ja. Med gearstangen. Det er klart blevet nemmere, efter vi er blevet skilt ad, vil jeg sige. Jeg ved, at I begge to har lige her specielt i aften, har et dilemma, I gerne vil have løst. Er det rigtigt? Ja, vi hørte jo, at Mads og Monopolet var her. Ja, det hører vi altid. Ja, det hører vi altid. Nu hver for sig, tidligere sammen. Og så er det bare en lytter mere. Ja. Ja, og vi havde et dilemma, vi gerne ville snakke med Mads om. Ja. Og jeg synes, at du skal sige det, humør Henning. Ja, vi spurgte jo, om ikke de kunne finde en ny vært til programmet. Ja. Jeg kan læse det brev op, vi har skrevet. Ja, det var kærligt. Der står i den der public service kontrakt med DR, der kun må være værter med fødder i DR. Jamen, det er vi lige glade med. Fødder. Men jeg ved, altså, det er typisk mig at sige sådan noget. Det var kærligt drill. Vi havde et rigtigt dilemma. Kunne man have 4 fødder i stedet for 2? Kunne man så få lov? Okay. Men hvis du kan læse brev op. Ja, men jeg vil gerne læse op. Kære Mads og Motopolet, vi er et frisk og glad søskende par på henholdsvis 1,32 og 2,05 meter, som er kommet i et voldsomt dilemma. Vil du læse videre herfra? Humør Henning. Det var dertil, vi kom. Ja. Bare brug dit raske øje. Ej, jeg tager den. Det, der sker, er, at vi er i et sommerhus med et andet frisk, siamesisk søskendepar. Og bliver så i tvivl om, hvis tur det egentlig er til at være i jacuzzien. For der kan kun være 2 ad gangen. Kære Mads og Monopolet, hvad gør vi? Må jeg lige spørge om noget, før du begynder at svare på det spørgsmål? Når nu, at han står på dine skuldre. Ja. Hvordan foregår det så med en jacuzzi præcis? For jeg tænker... Ja, det var ret koldt for mig jo. Ja. Alternativet ville være, at hun druknede. Jamen, det var noget værd at bøvle, jo. Det var en dum dag i Bellahøj svømmehal. Ja. Husk der. Ej, det var i sommerhus i Blokvand. Blokvand. Blåvand. Mm. Men dilemmaet var så, som jeg forstår det, at I skulle diskutere om... Hvem der har ret til den jacuzzi? Jamen Mads, har du et... Jamen altså, vi plejede jo også at lykkes, fordi du vandt, når vi var i jacuzzi, men når vi er til koncert, så er det ligesom mig, der... Ja. Men det var med det andet siamesiske søskendepar, som også sad sammen. Nu får du så mulighed for at løse et dilemma. Er det ene siamesiske par, der skal sidde i jacuzzien, eller er det andet? Så har Mads sine briller på her, ja. Du er egentlig en pæn mand. Ja, du er en pæn mand. Du er lidt smule pænere end jeg, men det er et sexet look. Hvis man kigger rigtig godt efter. Det andet par, det var side by side. Ja. De sad sammen... Altså, kun lige ved hoften. Aha, ja, okay. Vores vittige venner, de kaldte dem for side by side, der også var indlinere. Det gjorde de kun én gang. Men Mads, der er 2 par, som er siamesiske tvillinger, de er i sommerhus sammen. Det ene par står oven på hinanden, det andet par er sammen side by side. Ja. Så det vil jo altså sige, hvis dem, der er side by side, ligger i jacuzzien og ligesom lader sig falde ned i vandet, så fylder de jo ret meget af jacuzzi. Ja, hvis det er en så plasker jacuzzi. Alt vandet ud. Ja. Så hvis man skal bevare vandet i jacuzzien, så er det federe, at dem, der står ovenpå hinanden, har det. Aha, så bare fordi, at de fylder mindre i vandet? De fylder mindre i vandet. Men det man snakker jo meget, når man har de her jacuzzi-dilemmaer, så snakker man altid om... snakker vi sgu altid om... Om vandfylden. Gør man det? Ja. Og der er der simpelthen en regel. Det kan man så op. Det er sådan en manual, der...
at dem, der mister mest vand, de skal skride. Det er ikke noget, jeg har fundet på. Jeg tror faktisk, det står i en eller anden lov. Betyder det, at overvægtige mennesker ikke skal være i en jacuzzi? Nej, for nu må du jo... Nu fat-shamer du. Det er en BT-overskrift lige der. Lige der. Men kan man ikke sige, de to der sidder... Nej, men altså, hvis der var et virkelig overvægtigt siamesisk tvillingepar, der var sat sammen ved hoften, ja, så skulle de ud. Men nu spørger jeg, ville for de ikke mere ud af jacuzzien, end det her pakker? Fordi som sagt, så humørhænding... Jo, er jo ikke, men det, det der er, at du vil virkelig gerne se det her siamesiske par, der står ovenpå hinanden i en jacuzzi. Det er jo bare et godt YouTube-moment. Jeg kan bare godt lide at stå og sælge her. Og så også fordi... Og så også bare fordi, jeg synes, I er enormt sympatiske og smukke. Tak. Og derfor så holder jeg med jer, fordi jeg kan bedst lide dem, der ser godt ud. Det kan jeg godt forstå. I lige måde. Ja. Jeg kunne også investere, det kunne vi jo bare have gjort, i en 2 meter lang snorkel. Og så en cylinderformet jacuzzi. Det kunne man have gjort. Det har I jo alligevel som sexlegetøj. Ja. Hvor ved du i grunden? Jeg synes, jeg havde fået installeret de gardiner. Ja, men det var en sjov efterfest til grøn koncert. Nå, du har mødt de her mennesker før? Ja, jamen, vi går meget til koncert, primært for humørhændings skyld, fordi ja, han har jeg altid har haft de gode pladser. Jeg har haft masser som kunde de sidste 4-5 uger. Jeg sælger jo økologisk. Økologiske drugs? Jeg plejer at sige, at mine drugs, de er ikke sprøjtet. Sprøjtet, det er noget, man skal have i armen. Så du er, når du pusher, du sælger alle mulige former for narko? Ja, til Mads og kundekredsen. Ja. Kan du nævne... Også kalde monopolet. Kan du nævne nogle af de narkotiske stoffer, som du sælger? Hvad? Kan du nævne nogle af de stoffer, du sælger? Ja, det kan jeg da godt. Det er mere fordi, jeg ved, at hash for eksempel har mange forskellige kulørte navne. Ja, det, især når man har taget en del af det. Ja. Kunne du ikke nævne bare 10 forskellige slags hash? Jo, men altså, vi kan jo starte med kubaneren. Altså ikke den kubanske, men ham kubaneren i Horsens, der sælger. Han har jo en helt speciel, kender I ham? Eduardo? Ja da. Nede fra Nansensgade i Horsens? Nej, jeg kender ikke. Han har den der, han kalder for djævlesakken. Djævlesakken? Djævlesakken. Djævlesakken? Ja. No. Så, og så har vi hopsakken. Det er to. Så mangler du bare 8. Det er de to, jeg har. Jeg får ikke 10 af Brian Mørk, han sidder og siger. Den ene får man lyst til at hoppe, og den anden, der bliver man en djævel. Så vidt i sengen, som i byen. Altså ikke, at man bliver ubehagelig, men... Det går ikke sindssygt godt med humørhændingsforretning. Nej, det kan jeg så godt. Lige pt. Er det mig, der hiver pengene hjem. Ved at lave pole dancing alene derhjemme 37 timer om ugen? Ja. Jeg livestreamer det. Nå, så der er nogen, der sidder og ser det? Ja, det ved jeg ikke. Jeg livestreamer det bare ud. Men kommer der penge ind i kassen? Nej, det gør der ikke. Jamen, så er jeg næsten nødt til at spørge, hvordan tjener I så penge? Jeg swipede en 20'er den anden dag. Men vi har også kun 4 seere, kunne jeg se. Ja, vi skal nok swipe tilbage med den 20'er. Du sidder og ser din egen søster lave pole dancing. Man kan sige, indtil for 6 uger siden, der havde set ting, der var værre. Hvis du ikke har set dine fødder i en uge sted, indtil for 6 uger siden, har du da vel set det, der var værre. Der var du da til stede. Men det er da lidt mærkeligt, at tænke på, at der sidder voksne mand og masturberer til mine fødder. Ja. Det er alligevel mærkeligt, at jeg danser med dine fødder på en eller anden måde. Der er alt muligt, der er mærkeligt. Ja. Men vi tjener ikke så mange penge. Nej. Hvordan overlever I så? Jeg overlever ikke. Jeg har en 17-18 dage tilbage. Hvad drømmer I om? 19-20 dage. Jonna, hvad er din drøm, som Mads spørger om? Udover, at det kunne være rigtig rart at få fjernet humørhændings fødder fra mine skuldre, ja, bogstaveligt talt, så kunne jeg også godt tænke mig at få lov at være med i Kender du typen? Aha, TV-programmet Kender du typen? Ja. Jeg kender meget, Mads, bare ikke nogen, der kender nogen af dem, der kender typen. Mads, det har du lavet en del af, har du ikke det? Jo.
Ja. Nej, hvor pudsigt. Ja. Hvem er det, der bestemmer, hvem der skal være med i sådan et program? Det er mig. Er det dig? Ja. Nej, hvor pudsigt. Hvad går man efter, når man skal finde en type? Man går efter... Man vil rigtig gerne have nogen, der stikker lidt ud. Aha, aha. Nej, jo. Kunne man sige, at... Stikker lidt op. En pole dancer. Ja, det allerede der... På 1,30 med fødder på skuldrene. Vil det være en type? Ja. Hun har boet meget lang tid i en bil. Det bliver et kort program. Men... Med to mænd, der kommer ind og siger, jeg kender ikke typen. Den kan de spille mellem to andre programmer i en reklameblok. Du er ikke særlig opbakkende af en bror at være. Hvad? Problemet er den der bil, ikke? Ja. Altså, det skal jo kraften vare 43 minutter, ja, det program, ikke? Vi kommer ret hurtigt rundt i det her bagagerummet. Ja, hvad skal Jonna gøre, så for at blive interessant i dine øjne til at være med i programmet? Hvad kan hun gøre? Det vil jeg også gerne vide. Ej, jeg vil sige et virkelig godt pole dance show. Ja, som jeg kan live. Jeg kan jo livestream jeg er jo nem, altså. Til Masser Monopolet. Ja. Ja. En rigtig god livestream. Ja. Skal man have noget specielt på væggen derhjemme, for hun kunne blive mere interessant? Og så måske få et fedt køkken. Inde i bilen, det kan vel godt installeres i bagagerummet, tror jeg. Du skal have et fedt køkken, når du skal pole dance. Et fedt køkken. Så kan jeg anbefale vores bordkøkken, og det giver Danmarks bedste betjening. Alle er ret til et fedt køkken. Og problemet er med Jonna, ikke? Det er, at du kan sagtens være med i Kender Du Typen. Oh, det var du dejligt, det vil jeg gerne. Fed type og sådan noget. Det er bare til sidst, så skal vi jo altid finde to andre, der også kunne risikere at bo der, ikke? Så der skal jo være tre muligheder. Så vi skal finde ud af, hvem skal de to andre være, som ikke laver helt det samme som Jonna, men alligevel har lidt den samme karakteristik. Det er rigtigt, ja. Hvem kunne det være? Hvem kender vi? Jeg kan ikke om torsdagen. Man skal finde to dværge, der også kunne være pole dancer. Ja, det kunne være fedt, hvis de også havde fødder Daimi på skuldrene. Jeg ved ikke, om Daimi? Vi kender nogen. Daimi? Hun er lav. Nej, hun er ikke så lav. Hun er fandme sød. Hun er pisse sød. Hvad med den der dværg, der var med i... Game of Thrones? Ja. Hvad med dværgen fra Game of Thrones? Jamen, det er en god idé. Han ligner også en, der godt kunne bo i en bil. Ham kender jeg. Hvad? Hvor kender du ham fra? Miljøet. Dværgemiljøet? Ja, du er begyndt at komme der lidt, jo. Ja. Efter jeg faldet markant i højde, så er jeg nødt til at finde mig en anden omgangskreds. Efter jeg er gået 2/3 ned i højde. Men humør Henning... nye venner. Ja. Humør Henning, har du andre drømme end at leve i 20 dage? Ja. I nat, der drømte jeg, at jeg var blevet buschauffør i 4 dage. Ja, men jeg tror måske mere, jeg mener det. Har du drømme om for dit liv og hvad, din fremtid? Nå, jeg kunne faktisk godt tænke mig at blive syet sammen igen. Nå, hvordan kan det være? Det er helt nyt for mig, det her, vil jeg lige sige. Ja. Jeg troede, vi begge to var rigtig glade for at være fra hinanden. Det var bare så dejligt, når du klødte mig på fødderen. Det kan jeg sådan set stadigvæk gøre. Men er det, fordi du ikke er glad for de proteser, du har fået, i stedet for fødder? Proteser? Kalder du det her proteser? Det er indbygget rulleskøjter. Men det er jo skidesmart humør, Henning. Du kommer hurtigt til og fra arbejde. Og du... Jeg arbejder i rundetårn. Har aldrig brug for at købe sko. Så det kan ikke blive dummere. Så skal jeg gå sidelæns hele vejen op. Men det er god motion. Jo. Jeg har da også fået nogle gode biceps i lårene. Jeg gider at sige, vi er desværre ved at løbe tør for tid. Mine damer her, giver en kæmpe stor hånd til Mads Steffensen. Jonna, Humør Henning. Og uden nogen grund, Heino Hansen og Anne Høgsberg. Tak for det. Og have det rigtig godt. Tak for det.